Kør! Hvorfor stoppede du så? Ja, jeg vil så sige, det var kamp til stregen, men i sidste ende, så var det jo faktisk mig, der vandt. Og ja, jeg har stadig lidt ondt i hovedet efter flyveturen, rundturen og lidt af hver, ja. Men jeg fik kamp, og ja, jeg mistede godt nok min pokal, min kontrakt, min arme, min ben og min krop blev syet på igen. Og min lever, eller nogen, der har taget. Men det var fedt nok, så ses!